Ja, vi har så om kvindens kønsorganer, menstruationscyklus og graviditet. Og først vil vi kigge lidt på placering og funktion af kvindens indre kønsorganer og samtidig kvindens indre organer. Og vi starter med at kigge på endetarmen, som er placeret lige her. Og endetarmen udgør de nederste 15 cm af tarmen og er samtidig en forlængelse af tyktarmen. Og så har vi urinblæren her og urinrøret, som er placeret her. Og så har vi kønsbenene lige her. Og så har vi så klitoris, som er det mest følsomme område hos kvinder, når det kommer til seksuel stimulering. Og så har vi de store kønslæber, og så har vi de små kønslæber, som beskytter indgangen til skeden mod bakterier og andre fremmedstoffer. Og så har vi så skeden, som er placeret her. Og den kan betragtes lidt som et slags rør, der danner forbindelse mellem de indre kønsorganer og de ydre kønsorganer. Og så har vi skedevæggen, som består af nogle foldede slimhinder, som gør, at den kan udvide sig. Og det er også her, hvor der sidder nogle kirtler, der ved berøring gør, at den udskiller noget væske, som virker som et slags smørmiddel ved samleje. Og udover det her, så udskiller væggen hele tiden nogle kulhydrater, som bliver gæret til noget mælkesyre, som vil holde surhedsgraden i skeden så lav, at de fleste indtrængte bakterier de når at dø. Og så har vi så æggestokken, som er placeret her. Og det er det sted, hvor produktionen og modningen af nye æg foregår. Og det er også her, hvor æggene opbevares i små væskefyldte hulrum, som bliver kaldt for follikler. Og så har vi æggeledertrakten, og det er den, som opfanger ægget, når folliklen den er modnet og er sprunget. Og så har vi så æggelederen, som er placeret her. Og efter ægløsningen, så bevæger ægget sig gennem æggelederen mod livmoderen, og det er altså i æggelederen, hvor befrugtningen kan ske. Og så har vi selve livmoderen, og hvis ægget det er blevet befrugtet, så vil det jo sætte sig fast i livmoderens slimhinde, og så vil det fortsætte med at udvikle sig i livmoderen gennem hele graviditeten. Og så har vi så livmoderhulen, og det befrugtede æg, det har endnu ikke udviklet sig, og er moden nok til at sætte sig fast i livmoderslimhinden efter 2-3 døgn, og derfor bruger den 1-2 døgn på at ligge i livmoderhulen, hvor det så gør sig klar til at sætte sig fast og vokse ind i livmoderslimhinden. Og så har vi så livmodermunden, og det er den, som åbner op under fødslen, så barnet kan komme ud. Og nu skal vi så gennemgå menstruationscyklus med fokus på de kvindelige kønshormoner. Og de overordnede kønshormoner ved kvinden, det er FSH, som står for follikelstimulerende hormon, og LH, som står for luteiniserende hormon. Og de bliver begge produceret i hypofysen, som ses på billedet lige her. Og så har vi de kvindelige kønshormoner, som er østrogen og progesteron, og de bliver begge produceret i æggestokkene, som man kan se her. Og i forbindelse med kvindens kønshormoner, så skal vi så kigge på menstruationscyklus for kvinder. Ja, og vi kan starte med at kigge på hypofysen, hvor der bliver frigivet noget FSH. Og det gør så, at en follikel i æggestokkene, de vil begynde at modnes. Som man kan se her, ja. Og så bliver der produceret mere østrogen. I det østrogen, det gør livmoderen klar til en mulig befrugtning. Og samtidig så vil cellerne i livmoderslimhinden dele sig, og livmoderen bliver derved sejere. Ja, og østrogen den vil så sende et signal til hjernen om at producere mere LH. Og der vil altså ske den her positive feedback, hvor østrogen og LH begge vil stige. Og LH, det bliver produceret, da hormonet, det så vil frigive det modne æg. Og så sker der altså en ægløsning, hvor ægget det forlader folliklen. Og det her æg det bliver så omdannet til et gult legeme, og det gule legeme det producerer så mere østrogen og progesteron. Og hvis man kigger på en normal menstruationscyklus, så sker der så det, at det gule legeme det dør, og ægcellen det afstødes. Og det vil altså resultere i, at cellerne de vil slippe deres forbindelse til livmodervæggen, og blodkarrene, som er vokset op i slimhinden, de vil briste, og så vil der altså ske den her blødning. Og så skal vi så beskrive, hvornår i menstruationscyklus en befrugtning kan finde sted, og hvorfor det fører til en udblevet menstruation. Og som man kan se på billedet her, som vi også så på forrige dias, så kan befrugtningen ske omkring den 14. dag. Og her vil østrogen få celledelingerne i slimhinden til at fortsætte, og progesteron det giver et signal til de yderste celler i slimhinden til at begynde at danne slim, så ægget kan sætte sig fast. Og samtidig så signalerer det også om at danne slim i livmoderen, så der lukkes af for infektioner, der ligesom kan skade fosteret. Ja, og her der vil det gule legeme altså ikke dø, som ved en normal menstruation, men det vil derfor blive ved med at vokse.
Og så samtidig vil det gule legeme fortsætte med at give et signal om, at der skal produceres mere østrogen og progesteron. Og på billedet her, der kan vi se, at det daler, som ville ske, hvis man fik menstruation. Men det vil det altså ikke gøre, det vil blive ved med at stige. Og det gør altså, at livmoderslimhinden ikke vil briste, og der vil ikke opstå den her blødning, som så gør, at menstruationen den udebliver. Og nu når vi har talt om befrugtning og graviditet, så fører det så videre til vores sidste spørgsmål, hvor vi skal forklare virkningen af forskellige former for prævention med hormoner, og så skal vi så vurdere kort fordelene og ulemperne ved de forskellige præventionstyper. Ja, vi vil så starte med at kigge på p-piller, som indeholder østrogen og gestagen. Og gestagen det virker ligesom progesteron, hvor der sker en negativ feedback på FSH, så østrogen vil falde. Og gestagen det giver sej slim, som standser sædcellerne i livmoderen. Og p-pillernes virkning det er egentlig, at det forhindrer ægløsning, og livmoderslimhinden bliver mindre modtagelig for et befrugtet æg, og samtidig så vil slimet i livmodershalsen blive mindre gennemtrængeligt for sædcellerne, og det vil så forhindre ægget at sætte sig fast i livmoderens slimhinde. Og p-piller er ca. 100% sikre, og fordelen ved p-piller det er, at de er enkle at bruge, og de kan bruges til at udsætte menstruation, hvis man blandt andet skal på ferie, og så mindsker de også menstruationssmerter og hjælper mod uren hud. Og nogle af ulemperne ved p-piller det er, at det kræver planlægning, fordi de skal tages regelmæssigt, og så beskytter det sig også mod kønssygdomme, og så kan det så også medføre humørsvingninger. Ja, og så er der minipiller. Og minipiller de indeholder hormoner af typen gestagener, og de indeholder ikke østrogen, ligesom p-piller gør. Og gestagen det fører til, at slimhinden i livmoderen vil blive tyndere og uegnet til at tage imod et befrugtet æg. Og slimet i livmoderhalsen vil forandres, så sædcellerne ikke så let kan trænge igennem og nå op til livmoderhulen. Og minipiller nedsætter også ægløsningen. Og de er ca. 98% sikre, og fordelen ved at tage dem det er, at det er en relativt god sikkerhed, og det medfører også færre hormoner til kroppen. Og ulemperne ved at tage dem det er, at de skal tages regelmæssigt på samme tidspunkt hver dag, og så vil det ofte føre til uregelmæssige menstruationsblødninger. Og så er der så spiralen, som anbringes i livmoderen, og det irriterer så livmoderens slimhinde, så det befrugtede æg ikke kan sætte sig fast. Og en spiral den er ca. 98% sikker, og fordelen ved en spiral det er, at der ingen alvorlige bivirkninger er, og så giver det også små og kortvarige menstruationer, og hos nogen der ophører menstruationen faktisk helt, så derfor så kan det være rigtig godt til kvinder, som generer sig kraftige blødninger. Og ulemper ved spiralen det er, at det kan give smerter i ryg og underliv, og det beskytter ikke mod kønssygdomme, og så er den forholdsvis dyr anskaf. Men hvis man kigger på, at den er effektiv i 5 år, så er den billigere end p-piller og minipiller og andet i længden. Og så er der en pessar, og en pessar den afbryder forbindelsen mellem skeden og livmoderhalsen, og dermed til selve livmoderen, så sædcellerne ikke kan trænge op og befrugte et æg. Og den er ca. 97% sikker. Fordelen ved at bruge dem, det er, at den er helt uden bivirkninger og andre komplikationer. Og ulempen er, at den er ikke så god sikkerhedsmæssigt som hormonerne eller spiralen, som tidligere nævnt. Og så kræver den også meget planlægning, da en pessar den skal sættes ind før samlejet, og så må den først fjernes 6 timer efter. Og så er der så kondomet, som er et gummihylster, som trækkes over penisen før samleje. Og ved udløsning der samles sæden så i kondomet. Og kondomet er ca. 97% sikker, og fordelen ved kondom det er, at det er en enkel metode med relativt høj sikkerhed, hvis man bruger kondomet rigtigt. Og så er det den eneste præventionstype, der beskytter mod kønssygdomme, og så er der ingen alvorlige bivirkninger. Og ulempen ved et kondom det er, at det kan sættes forkert på penisen, og så kan det også blive revet i stykker, og så kan det også glide af, og det mindsker så også sikkerheden. Og så er der afbrudt samleje, som går ud på, at drengen skal trække sig ud af skeden før udløsning, og metoden er meget udsikker. Men fordelen er, at man behøver ingen prævention, og så er det selvfølgelig helt uden bivirkninger. Ulempen er, at det kræver meget koncentration, og så er det svært at nyde samlejet, og så kan det medføre kønssygdomme. Og så er der så sikre og usikre perioder, og det går egentlig ud på, at det er en metode, hvor man ikke har samleje fra 4-5 dage før ægløsning til 2-3 dage efter ægløsning, da det er her, hvor der er størst mulighed for at blive gravid. Og det er en meget usikker type af prævention, og fordelene ved sikre og usikre perioder, det er, at det er helt uden bivirkninger, og så er det også gratis, fordi man ikke skal bruge nogen præventionstype, eller kondom eller andet. Og ulemperne ved sikre og usikre perioder, det er, at man kan aldrig være helt sikker på, hvornår man har menstruation, eller hvornår menstruationen kommer, og der er mange forhold, som spiller ind, blandt andet sygdom, uregelmæssige sengetider og andet med hensyn til menstruationen. Og så er der sterilisation, og det forhindrer sæden eller æg i at komme frem. Og ved kvinder, der bliver et stykke af sædcellen klippet ud, og hos kvinder, der lukkes ægcellerne af med klips.
Og metoden er 100% sikker, og fordelen er, at mænd stadig kan få udløsning, og kvinder kan stadig få menstruation og producere hormoner. Og ulemper det er, at det er et lægeligt indgreb, som kan forårsage komplikationer, og så kan det ikke fortrydes.